Hej, jeg hedder Agnes. Jeg er 28 år gammel, og jeg jobber som stipendiat. I oktober deltog jeg på flere slow marches med Stop olieletinger, fordi jeg er frustreret over, at Norge ikke tager klimakrisen seriøst. Forskningen har i årtier vist, at vi må stoppe med fossile brændsler, hvis vi vil have en bæredygtig fremtid. Men Norge fortsætter med at lede efter ny olie og gas. Hvad skal man gøre, når forskere over hele verden råber deres regeringer op, men igen har vi ændret et COP-møde, der er gået i vasken? Jeg kan blive så lei af at tænke på konsekvenserne af klimakrisen, på de oversvømmelser, vi har haft i Norge og resten af Europa, på de tørkeperioder i Indien og Pakistan, på de østater, som holder på at forsvinde. Og her sidder vi i Norge, i sådan et smukt, rigt land, og bare lader det vokse og vokse og vokse, bare får mere og mere rigdom, mens millioner af mennesker dør. Norge må simpelthen tage ansvar nu og stoppe med olieletinger.